This is the first temple. On the Friday trip, beside the temple is heaven and hell. Det her er så det første sted, vi møder på vores bondegårdsferie. Som man kan se på kortet, er vi brændt nogen til det. Over bag ved skoven her er himmel og helvede. Lavet i statuer, alt vel vi vil, når vi kommer på bondegårdsferie i Thailand. Så vil vi komme op af trappen her og frem til det tempel, jeg står i lige her. Det her er den første introduktion, og vi kommer videre til næste destination. Det regner, så derfor er det lidt umuligt at lave en solrig video, men vi håber, når turen går i gang, at det er bedre.